Her er en familie. De er triste, fordi de altid fryser eller sveder indendøre. Deres hus kan nemlig ikke regulere varmen i forhold til vejret og årstiden udenfor. Heldigvis har familien fået besøg af en håndværker, der har fortalt dem, at han kan forvandle deres hus til et hjem, der kan regulere varmen, så der altid er varmt, men ikke for varmt indenfor. Det er nemlig sådan, at uanset hvilken varmekilde du har i dit hus, er der mulighed for at optimere varmereguleringen. I familiens hus her har de fået installeret en gaskæde, og håndværkeren skal nu finde den bedste løsning på den baggrund. Radiatortermostaterne sikrer, at der til enhver tid er den temperatur i rummet, som husejer ønsker. Her i familiens hus er varmefordelingsanlægget tostrenget. Det betyder, at der er et separat frem- og tilbageløb for hver enkelt radiator i familiens hus. Og det er rigtig godt, for så kan man lave en ret præcis indregulering af varmen. Derfor udskifter håndværkeren alle radiatorventilerne med termostatventiler, der kan forindstilles. En radiator, der fungerer som den skal, er relativt varm i toppen, for eksempel 50 grader, og relativt kold i bunden, ca. 30 grader. Hvis temperaturen er sat sådan, er varmen afgivet korrekt til det rum, hvor radiatoren er. Smart, ikke? Varmeanlæggets samlede effektivitet er nemlig afhængig af, at varmefordelingen sker ved jævn belastning og med så lav temperatur i radiator- og gulvvarmesystemet som muligt. Gaskedlen får nemlig den bedste virkning, jo lavere temperaturen er i radiator- og gulvvarmesystemet. Men der er jo ikke behov for varme i alle rum i huset hele tiden. Derfor er det klogt at installere termostatventiler med elektronisk automatik, så familien trygt kan stole på, at temperaturen automatisk bliver skruet ned om natten. Det kalder vi så fint for natsænkning. Nu er de nye termostatventiler installeret, og her i kælderen er der installeret et vejrkompenseringsanlæg i forbindelse med det nye gasfyr. Vejrkompenseringsanlægget sikrer dig, at du kun bruger en rigtig mængde gas på at varme vandet i din radiator op. Så sparer du penge og energi og CO2. Vejrkompenseringsanlægget kan også indstilles til en generel sænkning af temperaturen i hele huset. For eksempel i de timer, hvor familien er på arbejde og om natten. Og nu da familiens hus er blevet efterisoleret og tætnet, kan man få en rigtig god besparelse ved natsænkning, fordi det ikke længere kræver ret meget energi at varme huset op igen, og huset ikke taber varmen så hurtigt. Håndværkeren fortæller familien, at de selv kan flytte reguleringens temperaturområde op og ned, efterhånden som de lærer husets varmebehov at kende. Det er virkelig godt fundet på. Radiatorkredsen kan afbrydes helt om sommeren. Eller det vil sige, jo bedre isoleret huset er, desto tidligere kan familien afbryde radiatorkredsen. På den nye gaskedel, som håndværkeren tidligere har installeret her i huset, sker dette automatisk i forsommeren, når døgnmiddeltemperaturen over 3 døgn har været over 14 grader. Familien kan også selv afbryde radiatorkredsen manuelt, når de synes, at tiden er inde og sommeren er på vej. Jo før den slukkes, jo mere energi spares der. Det siger jo næsten sig selv. Her er en familie. De fik besøg af en håndværker, som opfyldte deres drømme om et varmt og rart hus med godt miljøvenligt indeklima. Det har de fået nu, fordi han har beriget dem med nye termostatventiler med forindstilling og indregulering, sommerlukning og natsænkning, alt sammen afstemt efter familiens behov. Så sådan gik det til, at familien nu bor trygt og godt i deres energivenlige drømmehus. Den årlige energibesparelse er på 2.200 kWh og 0,5 ton CO2. Og de ekstra fordele er, at der altid er den ønskede temperatur i rummet, og at varmen skaffes med mindst mulig gasforbrug.